Jo, goddag. Kristian Jensen, finansminister fra Venstre. Jeg vil høre, at der er skolevalg i dag, og du er mødt op her. Jeg vil høre, hvad er dine tanker omkring det, og hvordan tror du, det går for Venstre Ungdom? Min tanke er jo, at det er fantastisk, at man laver et skolevalg, hvor man introducerer elever til, hvordan et valgkampagne er, hvad er det, man skal tage stilling til, hvordan lytter man og afkoder forskellige partiers udtalelser, og hvad er det så, man gør, når man skal gå op med sig selv, hvem man er mest enig med. Så det synes jeg er fantastisk, og hvis vi kigger på sidste gang, så gik det jo godt for Venstre. Venstres Ungdom var et af de rigtig store partier sidste gang. Jeg håber også, det blev i aften, men et hver valg er jo spændende, og når resultaterne ikke er kommet, så ved man jo ikke, hvad man skal forvente. Så jeg er åben for, at det kan gå alle veje. Hvad synes du om for eksempel Venstre Ungdom, men generelt ungdomspartierne, altså deres engagement, har det været godt? Jeg synes, de har været rigtig gode, og Venstres Ungdom har været meget bekendt den eneste, der har været ude til samtlige arrangementer, der har været. Der har været nogle af de andre, der har været tæt på, men VU har været alle steder. Det viser, at VU er en stærk politisk ungdomsorganisation, og de er dygtige til at være repræsenteret i hele landet. Så jeg håber, det også sætter sig i afstemningen. Og her til sidst, håber du, eller tror du, der kommer til at være skolevalg de næste år her hvert år? Jeg tror, at det bliver en begivenhed, man tager op igen og igen. Fordi det er en rigtig god måde at introducere valg til dem, der ikke har stemmeret endnu. Og det er jo vigtigt for et folkestyre, at alle er med til at bidrage til det, at det er folket, der styrer, og det betyder, at flere er med, både til selve valget, altså at sætte et kryds, men også imellem valget, til at holde demokratiet og folkestyret levende. Tusind tak. Du må have en god valgaften. Selv tak.